Nej, det er måske rigtigt. Jeg er lige Jan. Vi har lavet et lille indslag her, som skal sådan starte aften. Og det er faktisk, fordi Jens og jeg og Lis har diskuteret meget, hvordan den her aften sådan skulle være, om der skulle være et overordnet tema og sådan noget. Det fandt vi så ud af. Nu måtte det være. Det kan I så få at høre. Jeg har været meget i tvivl om karaktererne, det band, vi skulle have lavet her. Og hvis du lige vil gå til side. Vi kunne ikke få Fabricius, så er vi på højst med en Og det er meget billigt, 100 kroner per kuvert. Det er 54 til bordet, det er ordentligt flot. En er dog sikkert, vi har fået nok. Vi gider ikke høre mere om reformen. Vi har talt, og vi har skrevet næsten siden gården. Den gamle, og nu skifter vi emne og tema. Og det er ikke, kære venner, at synge hen i flima. Der er nedlagt forbud mod Faust og fysik. Og der er sagt og sunget nok om ham, Jannik. Og nu skal vi sætte os her til bordet. Er det kun så rimeligt, at andre får ordet? Der er jo andet her i verden end vores FD. Og de, der ikke er her, må jo mene det. Vi har stændt, og vi har bagt, og vi har kogt, og vi har brasset. Så I kan vel forstå, at vi er ganske udlæset. Der er ikke tænkt på fum eller fakta. Vi siger med gamle Cæsar alias Jagta. Der er heller ikke plads til gæt og grimasser. Så i aften har vi tænkt os, det er os, der nasser. For jeres gode lune og fint, som det er hvid. Og man kan godt være sjov, uden at være perfid. Ingen må I se at få jer ordentligt loppet. Op til spas og sjov og festlige løjer. For vi venter bare på, at det er jer, der også fornøjer. Til slut så siger vi atter hjertelig velkommen. Tag for jer maden, fyld nu vommen. Hvor appetit til kvinder og til mand. Til ganske er bøde, lige så Jens og ham Johan. Nej, det er ikke hørtebrød. Det er værre. Nu må I se jer, og vi starter samtidig, så ingen må starte. Vi starter samtidig. Vi sidder her. På melodien Mor, jeg skal tisse. Og alt det, der er skrevet med, altså alt tekst, skal læses med. Ikke billederne. En hyggelig tradition fredag i april. Årgang 1989 er redigeret til kor for mange stemmer på en melodi, så
tradition for sang på denne sted. Længere tilbage end de fleste af os ved. Søflerer testen, sammen tegnede. Se på næste billede og find ud af det. Han i midten, det er Carsten Flint. Delius historiker på universitet. Tøst, men dit er dit og tyk og tynd. Er der stadig længt om ind i hjælp og skin? Skole dag for tredje gene er karamelle dagen med kostyme og højt humør. Håndbold konkurrence øster vetter til. Og Johan med gode viner til slet spil. Læg dog også mærke tidsformer. Den virker meget pacificerende på de øvrige ansatte, og nogen har kaldt den lavstand med myretun. Ja, venstre myretun. En tidligere ansat på skolen har også kaldt den noget andet. Må jeg få et bud? Nærlandsby. Høvding med Nærlandsby. Den har i videre tid visse ulemper, det kan hver se, fordi den virker meget pacificerende på de andre ansatte, plus man må vel egentlig sige, at ledelsen sådan set står på skulderen af de ansatte. Den næste... Der vil vi godt se, at Harfly og Finn Petersen og Jens Thomsen om at komme op og hjælpe os. Uha! Uha! Du suger drenge! Du kommer fra den anden side herovre. Kom så, Leif! Det er også der er magt. Den har klart de samme fordele som før, nemlig at ledelsen her vil have for at lægge det samlede store overblik. Og fordelen er, at enhver her kender sin plads. Lige pludselig kan man risikere, at en af de nederste ansatte simpelthen ikke vil være med længere. Ja, I går ud til en side igen. Et tredje princip, ledelsesprincip, som vi ser, og som jeg selvfølgelig har lært i Aarhus. Der kan vi se, at der er nu sket noget. Vi opererer på det samme plan, ikke noget med hierarki og den slags. Nej, strukturerne er brudt ned. Og netop. Og man kan se, hvordan vi arbejder hånd i hånd, og det er, har helt klart sin fordel. Ja, vent lige lidt, vent lige lidt. Man kan imidlertid se, at hvad er det, der er galt? Der er det galt, at der bliver hævet og slidt på hver sin fløj i ledelsen. Så al hans opmærksomhed må være koncentreret om at holde balancen og undgå at rulle ud. Det er helt næsten her. Kom så. Jo flere ansatte, der er til stede, jo mere skal ledelsen koncentrere sig om ikke at
ryge ud til en af tiderne. Det virker fantastisk pacificerende. Vi kommer lige med endnu et bud på en ledelsesform. Ja, det kan vi godt se. Denne ledelsesform, der er tale om en helt ny type. Der er tale om udbredt form for samarbejde. Der er tale om mulighed for, at det er en proces. Der er tale om mulighed for at fejle og gå på røven og blive til grin. Men lærer man den, så på et tidspunkt, så cykler det rent faktisk derudad. Så bliver cyklen så høj, så det igen er flagkaget. Det gør det. Og det, der også kan være tale om, det er, at når det først udvikles, så er det faktisk en kreativ proces. Vi er ikke i stand til i øjeblikket, fordi vi jo lige er startet her. At gøre tingene samtidig, men vi vil illustrere lidt hver for sig. Og så har vi... Vi vil ikke gerne se kreativitet. Jeg har en lignende alle parat. Og vi tager lige et nyt element. Kør en tur. Kør en tur, ja. Kør en tur, Kurt. Det kan man lære samtidig med, at man cykler. Den moderne virksomhed her, for at den kan opfylde det at være en virksomhed i vækst og udvikling. Det var et citat fra en af de sidste ansatte lærere. At vi vil vise, at vi har med det første tråd ud i fremtiden og understøtte, så vi vil bede netop den sidst ankommende lærer om at komme herop. Jannik Johansson. Ja. Jeg kom til at sige, at det var mit indtryk, at der var mange sådan par i lærerkollegiet. Det er der jo i virkeligheden ikke, men det er vel efterhånden, som Annelise og jeg begyndte at bruge den tone over for hinanden, som Tore og jeg bor hjemme.
Så den der med cyklen og så med Tore Rasmus den ene side og Lise den anden side. Jeg vil sige, jeg opdagede slet, at der var nogle cykler. Det var simpelthen borret. Den er nu en rimelig fornemmelse af at takke specielt de, der har arrangeret festen. Der må jo være nogen, der har slidt utroligt for at få stablet det her på benene. Så egentlig til indledning vil jeg foreslå, at vi skålede for dem, som har stået og slidt for at lave det her. Og så vil det russes bruge lidt senere i aften, så kan vi jo trække noget om, hvis der rydder op i morgen. Det første budskab, som er en skål og en tak til dem, der har arrangeret det. Hvem er det? Ej, det er vildt. Så vil jeg ellers sige, at der er jo blevet ført et rimelig kort snor, ikke mindst takket være Svend. Svend har jo haft det med jer omkring det, og accepterer, at det har passet den skole, som jo er Svend, blandt andet, og jer. Og rimelig godt. Forleden var Svend inde, og jeg fik fornemmelse af, hvad for spilleord jeg havde i transformationen. Jeg tror, det var 5 minutter, du ikke havde planlagt, Svend. Jeg sagde nu også, der måtte jeg helt selv om, hvad jeg ville. Jeg har haft nok med at finde rundt i din kontor, Svend. Der er ca. 371 mapper. De tre af dem ved jeg nu omtrent, hvor står de. Men ellers hjælper Lise og Tove mig, og Anne-Lise lidt utålmodigt siger, det skal bare på plads i mappen. Der har du nu ikke sådan en med en rigtig rockband. Lad skilles vejen jo nok en lille smule, fordi jeg må indrømme, når jeg ser billedet af, ja, jeg troede, det var Lis, jeg så på billedet der på den sang, den lille sang. Det viste sig, at der var Finn Petersen. Der er jo sket noget i det her kollega. Jeg ved som ingen mand, som bliver mindst smiret. Men det var ikke engang tilsigtet. Men så har jeg jo altså så fået en langhåret rektor igen. Men det var kun ind til på søndag, hvor det var, jeg var fjerde måned. Jeg tror, jeg har vores kvartårlige klippesjange. Jeg har nøgler og ID-kort med, når jeg kommer på mandag. Så tag venligst imod. Nye lærerkandidat, der står på mandag. Sørg for at bringe mig pladser ind i forstående, som jeg nu kan. Ellers så vil jeg jo sige, at starten for mig har jo været den rene svir, der fra 8 til 7 hver dag. I har båret mig, ligesom vi gjorde her i sketsen lige før, på hænder og fødder. Og på et eller andet tidspunkt, så må hvedebrødsdagen i jorden så slutte. Men jeg har tænkt mig, at det der med 100, det er jo et magisk tal, altså. Det er med 1000, altså. Sådan det går i øjeblikket, der har jeg ikke nogen grund til ikke at ønske for længe. Det venter ikke med opringninger fra folk, der vil søge de der embeder, vi har slået op, og det venter ikke med ansøgninger. Og det er jo jeres fortjeneste, og det er Svends fortjeneste, og det synes jeg, jeg er takskyldig for. Vi er kommet, så vidt jeg kan vurdere det, rimelig frelst igennem den første måned, og I har båret mig over alle de fejltagelser, jeg har måttet begå. Så min sidste ting her, det skal være, inden at vi sådan rigtig skal til at bruge os, om vi kunne sådan følge traditionen der og rejse os ud på en
så I får det leve, hvis det ikke var for stærkt. For FG. Jeg kommer frem, når vi åbner døren, at det ikke ud af det rimeligt. FG længe leve. Hurra! Som kender skolen gennem meget, meget, meget lang tid. Det havde ikke været så snu. Det er godt at være ansat her, men at starte faktisk i børnehavepladsen i en gang i forrige århundrede. Og vi ude til Børne Falkeskov-kvarten. Jo tak, fordi fortiden har været så utrolig lang. Der er her på stedet, Jan, et foretagende, som hedder læsefrugter. Det plukker frugter af livets træer og læser i dem. Og jeg har plukket sådan en frugt, som jeg godt vil give til dig. Egentlig så ville jeg have holdt den her tale den dag, du blev indsat som bestyrer for Politikenhavn. Deroppe, mens vi sad og spiste wienerbrød. Og da jeg havde fået de to gammeldans, der skulle til for at holde talen, så rejste der sig en fra kommunalbestyrelsen op og holdt en tale til dig om sin børn. Og så synes jeg, at så var det, jeg havde lyst til at sige, blevet lige lovligt seriøst til, at det passede til den anden. Men i den her sammenhæng, hvor så utrolig mange kolleger er forsamlet, og hvor der er stillet så flot et arrangement på benene, så tror jeg, at det er passende. Du skal bare huske at betale 110 kroner til mig på mandag, så er du medlem af læsefrugter og får lejlighed til ikke bare at få den, jeg har med til dig, men også mange andre. Det er til fattigt. Jeg må godt betale til mig, så kan jeg ikke tage det. Jeg er lige så enig. Den gang du blev indsat hernede, der talte Jens Thomsen for dig. Han havde også en lille læsefrugt med. Den stammede fra forrige århundrede, det var Kirkegaard. Jeg er nået frem til dette århundrede, fordi jeg bruger læseselskabet. Så mulighed for at læse ny litteratur. Det er digt. Det er ikke helt nemt, og jeg skal nok slå det op på tavlen herinde bagefter. Fordi hvorfor være på hælene, når man kan stå på tæer? Det har digtet også noget med at gøre. Det er skrevet af en tysk systemkritiker og poet, som hedder Hans Magnus Enzensberger. Og det hedder Hommage af Goethe. Nu er det jo kun dit bifag, har jeg hørt, det der med matematik. Og andre ved måske heller ikke, hvem Goethe var. Han hed Kurt Goethe og var østriger. Og i 38. årgang af Monatsschrift für Mathematik und Physik skrev han en artikel, som siden har foruroliget en del matematikere. Og digtet her forsøger at give udtryk for den foruroligelse på en måde, som kombinerer naturvidenskab og humaniora, sådan som jeg også håber, at du vil forsøge at få det til at gøre her på stedet. Udover Goethe, som altså var matematiker og optræder Münchhausen, ham kender de fleste. Og så optræder du i form af digtets tiltale. Og det lyder sådan her. Münchhausens teorem, hest, sump og hårtop er besnærende. Men glem ikke, Münchhausen var en mundhals. Gödels teorem virker ved første øjekast noget uansigeligt, men betænk, Gödel har ret. Citat. I et hvert tilstrækkeligt righoldigt system kan der formuleres sætninger, der inden for systemet hverken kan bevises eller modbevises, med mindre systemet selv er inkonsistent. Du kan beskrive dit eget sprog i dit eget sprog, men ikke helt.
Du kan udforske din egen hjerne med din egen hjerne, men ikke helt. For at retfærdiggøre sig, må et hvert tænkeligt system transcendere, det vil sige ødelægge sig selv. Tilstrækkelig righoldigt eller ej, modsigelsesfrihed er et mangelfænomen eller en modsigelse. Vished lig inkonsistens. Enhver tænkelig rytter, altså også Münchhausen, altså også du, er et subsystem i en tilstrækkelig righoldig sum. Og et subsystem til dette subsystem er ens egen hårtop. Dette rejseværk for reformister og løgnmænser. I et hvert tilstrækkeligt righoldigt system, altså også i denne sum her, kan der formuleres sætninger, der inden for systemet hverken kan bevises eller modbevises. Tag disse sætninger i din hånd og træk til. I det lille træk, tror jeg, der for at slutte i dit hovedfag, adskiller en superleder fra en halvleder. Ja, tak. Nu er det været tid. Det er en beskeden slave, sort med nogen. Når man ikke har råd til at køre i dagene. Jeg lader bare aldrig være til at Nej, det er ikke noget, Tom. Nej, det er ikke noget. Nej, det er ikke noget.